Ja, det er jo barnkøbsfisk. Det er 4 fiskere, der har købt barnkøbsfisk ved Drivlevi, for at vi havde skulle ske noget hernede. Det er jo 2 fisk, det er jo ved vi lukker, og så har de 4 dage købt. Det var, i starten var det kun tage, at de kom og hente dem med aktion og sådan, så mente de kunne få lidt mere af det, hvis de fik nogle folk over og sortere og sådan, og så sagde til fiskehøjl og restauranter og sådan noget. De løber over ved 5 timer om morgenen, og det ligger i fiskbutikkerne og nede ved restauranterne inden for et døgn. Det er farven lige her øver omkring. Så det kan være mere frisk, og vi har et isværk, så vi kan holde det frisk med det, med is. Så har vi et røgeri, og det er nærmest laks og kulrøget tøsk og kulrøget laks, vi laver. Fisken, vi har i vores fiskevogn, er højst 2-3 timer gammelt. Når fiskerne kommer ind med fisken, bearbejder vi fisken med det samme og lægger den i vognen. I børnenes skolesommerferie vil det også være muligt at komme herned til frokost og nyde en lun ret, såsom et stykke varmrøget laks med salat, fiskefrikadeller med kartoffelsalat. Tidsrum vil være fra 11 til kl. 14, så kom ned og smag vores dejlige lækre fisk.